så er det blevet tid til den tredje giveaway i min adventskonkurrence. Og den her gang har jeg genvalgt et produkt, som er en af mine favoritter. Og det er Badeanstaltens sæbe. Jeg er blevet rigtig, rigtig, rigtig vild med Badeanstalten. Og det her, det er min yndlingsduft. Jeg er i hvert fald pt, fordi jeg synes, der er en hel masse gode dufter. Men den her altså lukker mig selv til at købe et par gange. Og det er den, der hedder Luna. Det er, I kan se, den er tofarvet. Det er en afrundet pebermynte med lavendel. Og det er ikke sådan en skarp pebermynte. Det er sådan meget blød og afrundet. Bare sådan lidt frisk pebermynte. Og så sammen med den der sådan helt bløde, afslappende lavendel. Det er en sæbe, jeg bruger i hvert fald hver dag, og jeg er blevet super, super, super glad for den. Derfor synes jeg også, til jer, i hvert fald til jer, der ikke kender den, I skulle i hvert fald også have en chance for at prøve den. Og til, der har jeg valgt at købe en sæbebakke, som egentlig også kommer fra Badeanstalten, som er bare, det er et must, når man har de her sæber, fordi det er dyre sæber, så de har ligesom brug for at have det der luft at ligge på, fordi ellers de bliver sådan lidt bløde og hvide i bunden, og så forsvinder de også bare hurtigere. Så er der også mulighed for at købe andre. Så det er min giveaway, så jeg håber, at det er noget, I synes er interessant. Så hvis I har lyst til at vinde det, så skriv jeres mail ned under billedet her. Og hvis I er inde på YouTube, så skal I ind på mailen eller ind på bloggen. Ej, nu frøvler jeg. Så skal I ind på bloggen As In My Life og skrive under videoen her jeres mailadresse. Og så udlodder jeg en vinder. Her på næste søndag. Ja, og det er sådan set bare det.